Så er vi ved Slotsmølleåen i Aabenraa. Der er højvand i fjorden. Cirka 1,20-1,25 meter på nuværende tidspunkt. Og det er nok til, at vores klimaprojekt det står fuldstændig under vand. Som man kan se her, så er Slotsmølleåen i år for 4. maj-kollegiet fuldstændig oversvømmet igen. Der er ikke rigtig noget, der fører vand eller bringer vand, hverken frem eller tilbage. Der er sågar en, der sejler med en fjernstyrt båd nede for enden dernede. Derinde, hvor man egentlig skulle sidde nydeværdig på bænken. Erik Ekvad Petersen, jeg er derude. Her ser vi så Slotsmølleåen nedstrøms for 4. maj-kollegiet. Og vandet har jo bare flyttet sig en smule længere ned. Nu kan dem, der bor i Slotsgaden i Aabenraa, nu, de får nok en fugtig kælder igen de næste par dage. Hvis ikke de får vand.